Kom så, Louise. 90 kilo. Det er nu. 90 kilo. Igen en ny person med rekord på 20,5 kilo. Tag den med ro. Altså det. Ja! Her blev du nært. Jeg tager lidt af ansigtet. Det giver dig lidt af ansigtet, Mark. Du får dig før tid. Der var lige fået lampe på det. Ja, det kan man ikke have før. Tillykke! Tillykke! Kanon! Det er rigtig, rigtig kanon. Nu er Christoffer, han er gammel op, og han giver dig en brød. Jeg så ikke så fint før tid. Det gjorde farmand heller ikke. De sidder jo